der vil komme en digter. Digter, der bare... Bjarne? Bjarne? Bjarne, jeg kan godt se det i dine fødder. Bjarne? Bjarne? Hvad fanden laver du, Bjarne? Hvorfor kommer du ind med den åndssvagt plakat? Det var sådan et dejligt program, du dengang lavede. Hold på kæft, Bjarne. Ved du hvad? Prøv at høre. Lige nu er det DR2, ikke? Det der, det var jo altså TV2-timpæl dengang. Det skal vi da ikke have med i det her program nu. Der er jo joint. Det var så dejligt på TV2. Prøv at høre. Du kan godt gå ud med plakaten. Vi skal ikke sidde og lave reklame for TV2 nu. Ud med den plakat. Jeg kan godt sige til jer, der sidder hjemme. Det her er DR2. Der er ikke noget med TV2-timpæl at gøre. Og dagstiden er væk. Nu er det Kasper og Mandrillertagen. Og Bjarne, prøv lige at komme her. Det der gider jeg ikke en anden gang. Der er ingen grund til at hive sådan en TV2-ting ind. Hvorfor gør du det? Der ville jeg godt lige have haft lidt mere. Nej, Bjarne, stop. Nej, hvorfor er det, du nævner TV2 i mit program? Nu går det meget hurtigt, hvad Kasper. Hvad står du fitter med i hånden der? Hvad er det der? Hvad er det? En check fra TV2 reklamerer for vores program. Hvad? Hov, du skal ikke spise den check. Jeg skal... Hov, for satan, Bjarne! Du bider mig! Au! Gå ud med dig! Au! For fanden, Bjarne, du bed mig! Gå nu ud, Bjarne! Jeg kan ikke tåle at se det! Jeg bliver dårlig. Så bliver jeg fyldt med gift. Så jeg bliver smittet med noget. Noget farligt. Saxabon. Ryvangbilen. Men hvem her er syg? Det er mig. Jeg har en lille smule ondt i halsen. Pensle. Det har jeg også en lille smule ondt i halsen. Og så er jeg blevet smittet af Bjarne Dolbæks gift. Men vent nu lige lidt. Du kan få en livrem til at binde om lysken. Men hvem her er Kasper Christensen, og men hvem her er lille Bjarne Goldbæk? Det er mig, der er Kasper Christensen. Det kunne også godt være mig, der er Kasper Christensen. Det er mig. Den er gal. Måske mig. Jeg ved et råd. Vi kan bruge sandhedskiwien, jeg har i min lomme. Jeg er et gammelt fjols. Nu går det meget hurtigt. Prøv den. Jeg er Kasper Christensen, bit af Bjarne Goldbæk og talentløs. Jeg er Bjarne Goldbæk, købt af TV2'en pæl og meget ensom. Javel, jeg er impotent i store forsamlinger. Nu vel, taxameter. Jeg ved, hvad vi gør. Du får en sikkerhedsappelsin i munden, men så kan du aldrig bide nogen igen, lille Bjarne Goldbæk. Appetit. Men hvad nu med dig? Kan jeg også blive rask? Jeg vil tro det. Det er nok ikke med at pensle, men hvis nu Bjarne han kan klemme dig ihjel. Det er sådan nogle dejlige klem, han giver. Ja. Men jeg tror, det... Det er måske for smertefuldt, så kan vi også gnide dig med en dåse tun. Svup. Hvad fanden var det? Jeg har haft den mest forfærdelige drøm. Det var så uhyggeligt. Jeg troede, jeg var